Gud, skaber og livgiver. Taler han? Har han omsorg for os? Kan vi kende ham? Ja. Han talte, han har omsorg for os og fortæller, hvordan alle kan lære ham at kende. For 3500 år siden begyndte mænd at skrive Guds ord ned. De næste 1500 år blev Gud ved med at tale, og 40 forskellige mænd tog diktater fra ham. De tidlige skrifter kaldtes loven og profeterne. Disse og resten af Guds ord, skrevet på ruller, blev kendt som skrifterne. I dag kaldes de samme skrifter samlet i én bog for Bibelen. Disse hellige ord fortæller om Gud og hvor højt han elsker alle. Det er Guds historie. I begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Jorden havde ingen form. Den var øde, dækket af mørke og vand. Så svævede Guds ånd over vandene, og Gud sagde, der skal være lys, og der blev lys. Gud så, at lyset var godt. Så skilte han lyset fra mørket. Gud kaldte lyset dag, og mørket kaldte han nat. Så blev det aften, og det blev morgen første dag. Gud sagde, lad der blive en hvælving luft til at skille vandene under fra vandene over. Og Gud kaldte hvælvingen himmel. Så blev det aften, og det blev morgen anden dag. Så sagde Gud, lad vandet under himlen blive samlet til ét sted, og lad det tørre land komme til syne, og det skete. Gud kaldte det tørre land jord, og vandene, som samlede sig, kaldte han hav. Og Gud så, at det var godt. Gud sagde, lad jorden grønnes med planter og træer, der reproducerer sig efter hver deres art. Det skete, og Gud så, at det var godt. Det blev aften, og det blev morgen tredje dag. Gud sagde, der skal være lys på himlen, og lad dem blive til tegn for årstider, for dage og år. Gud skabte solen til at herske om dagen, og månen om natten. Han skabte også stjernerne. Han satte dem i himmelhvælvingen til at lyse jorden op. Gud så, at det var godt. Og det blev aften, og det blev morgen fjerde dag. Gud sagde, lad vandet vrimle med væsner, og fugle skal flyve over jorden. Gud skabte hvaler og fugle, alle efter deres arter. Gud så, at det var godt. Han velsignede dem ved at sige, bliv frugtbare og talrige. Og det blev aften, og det blev morgen femte dag. Gud sagde, lad jorden fyldes med levende dyr. Og han frembragte dyrene på jorden, kvæget og alt, hvad der kravler på jorden. Alt for afkom efter deres arter. Gud så, at det var godt. Så sagde Gud, lad os skabe mennesket i vort billede. Gud Herren formede mennesket af jord og blæste livsånde i hans næsebor, og mennesket blev en levende sjæl. Gud skabte mennesker i sit billede. Han skabte dem som mand og kvinde. Gud kaldte manden for Adam. Så kaldte Adam kvinden Eva. Gud sagde, en mand skal forlade sin far og mor og binde sig til sin hustru. De bliver et kød. Og de var begge nøgne, og de skammede sig ikke. Og Gud så alt, hvad han havde skabt, og det var meget godt. Det blev aften, og det blev morgen sjette dag. Himlen og jorden var færdige. Gud endte sit værk den syvende dag. Gud velsignede og helligede dagen. Gud plantede også en have i Eden. Ud af jorden lod han alle slags smukke træer, der var gode at spise af, vokse frem af jorden. Midt i på haven stod 2 træer. Livets træ og træet til kundskab om godt og ondt. Og Herren satte mennesket i Edens have for at passe på det hele. Så befalede Gud Herren, du må spise frit af alle træer i haven,
bortset fra træet til kundskab om godt og ondt. Du må aldrig spise af det træ, for den dag du gør det, skal du dø. Gud viste sin kærlighed til Adam og Eva ved at give dem alt, hvad de behøvede og mere til. Han gav dem også evnen til at vælge, og han gav disse forfædre til hele menneskeheden en mulighed for at bruge evnen klogt. Gud ønskede, at Adam og Eva skulle vise ham respekt ved ikke at spise fra dette ene træ. Alt andet måtte de spise af. For at bo i fred og glæde i den smukke have, behøver Adam og Eva kun at stole på Guds visdom og respektere hans autoritet. De skulle have været taknemmelige for livet og friheden, men frihed bringer ikke lykke, når dårlige valg tages. Længe før Gud skabte mennesker, gav han også engle, som han havde skabt, frihed til valg. Gud ønskede ære fra englene, som var i ånderiget, som han ønskede ære fra mennesker. Flest engle valgte at følge Gud, og selv i dag ærer de engle Gud og udfører hans bud og hjælper mennesker på mange måder. Andre engle gjorde et dårligt valg. De afviste Guds kærlighed og valgte Lucifer, den smukkeste engel, som leder. Fordi Lucifer var arrogant og stolt, mistede han sin æresplads foran Guds trone. Lucifer faldt fra himlen på grund af sit oprør. Han havde udfordret Gud ved at sige: "Jeg vil stige op til himlen, højt over Guds stjerner. Jeg vil gøre mig lige med den højeste." Lucifer, også kendt i Bibelen som djævlen eller Satan, vil gerne æres, som kun Gud burde æres. Satan narrer mennesker for at opnå tilbedelsen. Han forvandler sig til en smuk lysets engel. Hans løgne og falske religioner resulterer i smerte, lidelse og ødelæggelse. Gud dømte Lucifer ved at sige: "Du bliver styrtet i dødsriget, ned i afgrundens dyb." I den smukke nye have, som Adam og Eva boede i, kom Satan til Eva forklædt som en slange. Slangen var mere snu end noget andet dyr, som Herren Gud havde skabt. Slangen sagde til kvinden: "Er du sikker på, at Gud sagde, du må ikke spise af alle træer i haven?" Kvinden svarede: "Vi må spise frugt af alle træerne i haven, undtaget fra træet i midten af haven. Om det sagde Gud: I må ikke spise af det træ. Hvis I gør det, vil I dø." Slangen sagde til kvinden: "I vil ikke dø. Gud ved, at når I spiser den frugt, vil det åbne jeres øjne, og I vil blive som Gud, kende godt og ondt." Bibelen siger, at Satan er løgnens far, så selvfølgelig, han prøvede at narre kvinden, og han løj om Gud. Da kvinden så, at træet var godt at spise af, at det så godt ud, og at det kunne gøre hende klog, tog hun frugten og spiste det, gav det til sin mand, som var med hende, og han spiste det også. Med ét åbnedes deres øjne, og deres ånd døde. De så, at de var nøgne, så de syede blade sammen for at dække sig. Da de hørte Herren vandre i haven om aftenen, gemte Adam og hans kone sig fra Guds nærvær mellem træerne i haven. Fordi de satte lid til deres egen fornuft i stedet for Guds ord, døde de åndeligt og mistede samværet med Gud. Så kaldte Gud Herren på Adam: "Hvor er du?" Adam svarede: "Jeg hørte din stemme og blev bange, fordi jeg var nøgen, så jeg gemte mig." Så spurgte Gud: "Hvem har sagt, at du er nøgen? Har du spist af det ene træ, jeg forbød dig at spise af?" Adam svarede: "Kvinden, du satte hos mig, gav mig af træet, så spiste jeg." Og Herren sagde til kvinden: "Hvad har du gjort?" Kvinden svarede: "Slangen forledte mig til at spise." Gud sagde til slangen:
Fordi du har gjort dette, skal du være forbandet mere end andre dyr. På din bug skal du krybe, og støv skal du æde alle dine dage. Og jeg vil sætte fjendskab mellem dig og kvinden. Hendes afkom skal knuse dit hoved. Den forbandelse mod Satan er det første sted, Guds bog nævner, at han en dag vil sende en frelser, der besejrer Satan. Gud sagde til kvinden, jeg vil forøge din smerte. At have børn skal give dig sorg, og din mand skal herske over dig. Til Adam sagde han, fordi du lyttede til din kone og spiste af det forbudte træ, er jorden forbandet. Med en møje skal du skaffe føde fra jorden alle dage. Tørn og tidsel skal vokse, og i dit ansigts sved skal du spise brød, indtil du vender tilbage til jorden. Af jord er du, og til jord skal du blive. Bladene Adam og Eva syede dækkede ikke deres nøgenhed. Så Gud lavede tøj af dyreskind til at dække Adam og Eva. Gud blev nødt til at dræbe et dyr for at dække dem, så gennem Adam kom synd og død ind i verden. Metoden med at dække menneskers ulydighed med død fra en uskyldig var Guds plan, allerede før han skabte verden. Han vidste, at mennesker ville forkaste ham som leder, og i stedet ville styre deres egne liv. Han kaldte afvisningen synd. På grund af Guds kærlighed til alle, planlagde han at sende en frelser til at dø, for at alle mennesker skulle kunne tilgives. Så bortviste Herren Adam og Eva fra Edens have. Han anbragte engle, kaldet keruber, på østsiden af haven, og lynende flammesværd til at bevogte adgang til livets træ. Det øjeblik Adam syndede, blev det alle folks skæbne at dø. Men Guds budskab giver stadig håb. Da Adams kone fødte, blev det en søn. Eva sagde, jeg har modtaget en mand fra Gud. Hun kaldte ham Kain. Så fødte hun en anden dreng. Han hed Abel. Han valgte at blive hyrde, mens Kain blev bonde. På et tidspunkt valgt af Gud, bragte Kain sin høst fra marken som et offer til Gud, mens Abel bragte et lam. Gud viste respekt mod Abel og hans ofring, men han ærede ikke Kain og hans ofring. Kain var rasende, så Gud spurgte, Kain, hvorfor er du så frustreret og vred? Så mindede Gud Kain om, at et dyrs død var nødvendig som offer. Ligesom bladet ikke skjulte Adam og Evas synd, kunne en gave af blodløse planter heller aldrig skjule det. Gud sagde, at Kain viste oprør og ikke ville ære Gud som anvist ved at nægte at bringe et dyr som offer. Bibelen siger, at Abels offer viste tro på Guds ord, mens Kains offer ikke gjorde. I Bibelen fortæller Gud, at uden blodsudgydelse er der ingen tilgivelse for synd. Men Kain nægtede stadig at adlyde Gud med et dyreoffer. I stedet gav han skylden over til Abel, sin bror. Ude på marken angreb Kain Abel og dræbte ham. Så spurgte Herren Kain, hvor er din bror Abel? Kain svarede, det ved jeg ikke. Skal jeg vogte min bror? Gud sagde, hvad har du gjort? Jeg hører din brors blod råber til mig fra jorden. Du vil blive forbandet på jorden, som du har besmittet med din brors blod. Så gik Kain bort fra Herrens nærvær. Hans oprør mod Gud førte til det første drab og den første splittede familie. Adam og Evas efterkommere begyndte at fylde jorden. Men da Gud så menneskenes ondskab fylde jorden, og alle kun var onde i deres hjerter, sørgede Herren over det. Herren sagde,
Jeg vil udslette menneskeslægten, som jeg skabte fra jorden. Men Noah fandt noget for Herrens øjne. Noah, en retfærdig mand, perfekt i sin tid, vandrede med Gud. Gud sagde til Noah, enden på menneskene er kommet. Fordi menneskene har fyldt jorden med vold, vil jeg ødelægge dem med jorden. Byg en ark af træ, indret den med rum, og dæk den med tjære inde og ude. Byg den 300 alen lang, 50 alen bred og 30 alen høj, men kun én dør. Dig, din kone, 3 sønner og koner skal ind i arken. Bring også alle slags dyr ind i arken. En han og en hund af hver slags. 2 af hver slags vil komme til dig, men du skal tage 7 af alle dyr, jeg har erklæret rene. Mens Noah byggede arken, prædikede han for de onde mennesker og sagde, dem, der nægter at ære Gud, vil blive udslettet. Trist nok mobbede de Noah og lå af Guds advarsel. Noah og hans familie troede Gud, så da tiden kom, gik de ind i arken, og Gud lukkede dem ind. Gud lod det regne på jorden 40 dage og 40 nætter. Vandet sprøjtede fra undergrunden som springvand, og vandet steg på jorden. Vandet steg og steg, indtil arken flød. Til sidst dækkede vandet alt på jorden, inklusive bakkerne og selv bjergene. Alt levende skabning døde. Fugle, kvæg, krybdyr og alle mennesker på jorden. Alt var udslettet, druknet i floden. Vandet dækkede jorden 150 dage. Men Gud passede på Noah og alt levende i arken. Så lod Gud en vind blæse hen over jorden, så vandet trak sig tilbage. Vandet blev ved med at trække sig tilbage. Da arken satte sig fast på Ararats bjerge, og planterne begyndte at gro igen, talte Gud til Noah. Gå ud af arken, du og alle levende væsener med dig. Og de gik ud. Så byggede Noah et alter og gav et brandoffer til Herren. Gud velsignede Noah og hans sønner og sagde, bliv frugtbare og talrige og opfyld jorden. Ved siden af planterne, jeg gav jer at spise, er dyrene også givet jer til føde. Men enhver, der slår et menneske ihjel, må bøde med sit eget liv, fordi mennesket er skabt i Guds billede. Så sagde Gud, se, jeg opretter min pagt med jer og jeres efterkommere. Aldrig igen vil alle mennesker og dyr dø af en vandflod. Jeg sætter min bue i skyerne som et tegn på mit løfte. Når jeg sætter regnskyer på himlen, vil I se regnbuen, og også jeg vil se det og huske mit løfte. Mange generationer efter Noah, da alle stadig talte samme sprog, kom folk til en dal i Mellemøsten og bosatte sig. De sagde til hinanden, lad os bygge en by og et tårn og skabe os et navn, så vi ikke bliver spredt ud over hele jorden. Beslutningen var en direkte ulydighed mod Guds befaling om at opfylde jorden. Desuden var tårnet planlagt til at ære solen, månen og stjernerne. Mennesket valgte at tilbede Guds skabelse og ikke skaberen. Herren så byen og tårnet, som disse mennesker byggede. Han sagde, se, folket er organiseret som én gruppe, og siden de alle taler samme sprog, vil intet af det, de planlægger at gøre, være umuligt for dem. Lad os stige ned og forvirre deres sprog, at de ikke kan forstå hinanden. Herren forvirrede deres sprog, så de måtte stoppe med at bygge. Derfor kom byen til at hedde Babel, som betyder forvirring, fordi Gud der mangfoldiggjorde sprogene, så mennesker spredte sig overalt. Cirka 400 år efter vandfloden viste Gud sig for Abram, som boede i Mellemøsten, i byen Ur.
Gud sagde til ham, forlad dit land og din familie, og rejs til et land, jeg vil vise dig. Der vil jeg gøre dig til et stort folk, velsigne dig og gøre dit navn stort. Jeg vil velsigne dem, der velsigner dig, og forbande dem, der forbander dig, og gennem dig skal alle jordens slægter velsignes. Så drog Abram afsted, som Herren havde sagt, og kom ind i Kanaans land. Atter viste Gud sig for Abram, jeg giver dig dette land til dine efterkommere. Se himlen og tæl stjernerne, hvis du kan. Så mange skal dine efterkommere blive. Selvom Abram og Sara ikke havde børn, troede Abram Gud, og Gud regnede hans tro til retfærdighed. Abram sagde, Herre, hvordan kan jeg vide, at jeg arver landet? Gud svarede Abram, det skal ske således. Dine efterkommere skal bo i et land, som ikke er deres, og mishandles 400 år. Et folk vil bruge dem som slaver, men jeg vil dømme folket. Derefter drager de ud med store rigdomme, og ved 4. generation komme tilbage. Men Sara, Abrams kone, var stadig uden barn, og hun blev gammel. Sara sagde til Abram, jeg beder dig om at få børn med min egyptiske trælkvinde Hagar. Jeg vil regne hendes børn som mine. Abraham gik med til Saras plan. Selvom han elskede Gud, fejlede Abram i at tro på, at Gud gav ham et barn med konen. Hagar fødte Abraham en søn, som hed Ismael. 13 år senere, da Abraham var 99 år, kom Gud til ham igen og sagde, jeg er Gud den almægtige, du skal vandre med mig. Jeg giver dig et nyt navn, Abraham, som betyder fader til mange, og Sara, som betyder prinsesse, i stedet for Sarai. Nu velsigner jeg Sara og giver dig en søn fra hende, og hun skal blive moder til nationer. Så bad Abraham Gud, måtte Ismael leve for dit ansigt. Gud sagde, med hensyn til Ismael har jeg hørt dig. Jeg har også velsignet ham, og jeg vil gøre hans efterkommere talrigt. Jeg vil gøre ham til et stort folk. Gud holdt sit løfte til Abrahams og Ismaels efterkommere gennem det arabiske folk. Så sagde Gud, men med Saras søn og med hans efterkommere vil jeg oprette min pagt, som er evig. Efter det fødte Sara Abrahams søn, som de gav navnet Isak. Da Isak blev voksen, bad Gud Abraham om at demonstrere sin tro. Gud sagde, Abraham, og han svarede, ja, her er jeg. Gud sagde, tag din søn, din eneste søn Isak, som du elsker, og gå ind i Moriab-landet. Der skal du bringe ham som brandoffer på det bjerg, jeg giver dig besked om. Så stod Abraham tidligt op om morgenen og tog sin søn Isak, som Gud havde sagt. Og på den 3. dag kiggede Abraham og så stedet i det fjerne. Så tog Abraham træet til brandofferet og gav det til Isak at bære. Og han tog ilden og en kniv i sin hånd, og sammen gik de op ad bjerget. Så spurgte Isak Abraham, far, vi har ild og brænde, men hvor er offerlammet? Abraham sagde, min søn, Gud vil selv sørge for lammet til brandofferet. Derfor fortsatte de begge, indtil de kom til stedet, hvor Gud havde sagt, at Abraham skulle gå hen. Der byggede han et alter og lagde brænde på det. Så bandt han Isak og lagde ham på brændet på alteret. Abraham tog kniven, parat til at dræbe sin søn. Der kaldte Herrens engel fra himlen og sagde, Abraham, Abraham! Og han svarede, her er jeg. Herren sagde, læg ikke hånd på Isak, for nu ved jeg, at du ærer mig.
siden du ikke nægter mig din eneste søn. Abraham løftede sit hoved og så, at der, bag ham, sad en vædder fast i busken med hornene. Så Abraham tog vædderen og ofrede den som brandoffer i stedet for sin søn. Bibelen siger, at Abraham vidste, at Gud ville holde sit løfte om Isak, selvom Gud blev nødt til at vække Isak fra de døde. På grund af Abrahams tro sagde Gud: Jeg vil velsigne dig. Din slægt skal blive talrig som stjernerne. Gennem dit afkom skal alle nationer velsignes, fordi du adlød mig. Abraham jublede, at frelseren, som var lovet længe inden, skulle komme fra hans efterkommere. Guds prøve til Abraham viste også, hvordan Gud, den himmelske far, ville ofre sin eneste og elskede søn som et offer for hele verden. Efter et stykke tid blev Isak gift og far til tvillingerne Jakob og Esau. Senere gav Gud Jakob navnet Israel. Han var udvalgt til at bære løftet videre. Han fik 12 sønner. En af dem, Josef, blev solgt som slave af sine egne brødre, men ved Guds guddommelige omsorg blev han hersker under kongen af Egypten, den store farao. Josef, som var gudfrygtig, tilgav sine brødre og bad hele familien om at flytte til Egypten. Det reddede dem fra hungersnøden. Abraham og Isak og Jakobs 70 efterkommere, kendt som Israels børn, flygtede til Egypten, landet som en dag ville gøre dem til slaver, ganske som Gud havde fortalt Abraham. Israels børn fik mange børn, og Egypten blev fyldt med dem, men en ny farao, som ikke huskede Josef, begyndte at bekymre sig. Han sagde til egypterne: Se, Israels børn, disse hebræere, bliver flere end os. Vi må handle klogt. Hvis vi tillader dem at blive flere, og vi kommer i krig, vil de sikkert slutte sig til fjenden og kæmpe mod os. Derfor gjorde de hebræerne til slaver. De brutale slavemestre gjorde livet surt for Israels børn, med utroligt hårdt arbejde. Men jo værre de blev behandlet, desto flere blev de. Så indkaldte farao de hebræiske jordmødre og sagde: Når de hebræiske kvinder føder, så lad pigerne leve, men drengene skal I dræbe. En mor gemte sin søn, men efter 3 måneder kunne hun ikke længere skjule ham. Hun lagde sit barn i en kurv og lagde den mellem sivene ved flodens bred. Da faraos datter kom til floden for at bade, så hun kurven mellem sivene og kiggede i den. Da hun så barnet, og han græd, følte hun medynk med ham og sagde: Det er en af hebræernes børn. Hun tog ham og opdrog ham som sin søn, kaldte ham Moses, som betyder trukket op af vandet. Moses skæbne blev, at han skulle arve Egyptens kongerige med al dens rigdom. Da Moses blev voksen, drog han ud til sine hebræiske landsmænd, som alle var slaver. Mens han så på deres trængsler, så han en egypter banke en hebræisk slave. Da Moses troede, ingen så det, slog han egypterne ihjel og skjulte ham i sandet. Da farao hørte om det, ville han slå Moses ihjel. Så flygtede Moses og slog sig ned i landet Midian. 40 år efter døde farao. Israels børn jamrede sig under slaveriet, og deres skrig nåede Gud. Gud besluttede nu at gennemføre sin pagt med Abraham, Isak og Jakob. Moses var blevet hyrde, og da han drev fårene i ørkenen, viste Herrens engel sig for ham i flammende ild fra en busk. Utroligt, busken brændte, men fortæredes ikke. Moses sagde: Jeg må se nøjere på det, og se hvorfor busken ikke brænder. Da han nærmede sig, kaldte Gud fra busken og sagde: Moses, Moses. Moses svarede: Ja. Gud sagde: Kom ikke nærmere, tag dine sko af, du står på hellig jord. Jeg er din fars Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud og Jakobs Gud. Moses skjulte sit ansigt, fordi han ikke turde se Gud.
Herren sagde, jeg har set mit folks lidelse i Egypten, og jeg har hørt deres skrig, og jeg kender deres sorger. Jeg er kommet ned for at redde dem fra egypterne og føre dem ind til et godt land, der flyder med mælk og honning. Nu Moses, jeg vil sende dig til Farao, så du kan lede mit folk, israelitterne, ud af Egypten. Moses sagde til Gud, hvem er jeg, at jeg skulle gå til Farao og føre dit folk ud af Egypten? Når jeg siger til israelitterne, jeres fædres Gud har sendt mig til jer, og de svarer, hvad er hans navn? Hvad skal jeg så sige til dem? Så sagde Gud til Moses, jeg er den, jeg er. Du skal sige til israelitterne, jeg har sendt mig til jer. Moses sagde til Gud, undskyld mig, herre. Jeg er ikke veltalende. Jeg har svært ved at udtrykke mig. Gud sagde, hvem gav mennesket mund? Er det ikke mig, Herren? Gå nu. Aaron, din bror, er en god taler. Tal gennem ham. Jeg vil være med din mund og fortælle jer, hvad I skal sige og gøre. Vend tilbage til Egypten. I vil gøre mirakler foran Farao, men jeg vil gøre ham hård, så han ikke lader folket gå. Sig til Farao, Herren sagde, Israel er min førstefødte søn. Lad min søn gå, så han kan dyrke mig, og hvis du nægter det, så vil jeg slå din førstefødte ihjel. Moses og Aaron kom til Farao og gav ham denne meddelelse. Herren Israels Gud siger, lad mit folk gå. Men Farao svarede, hvem er Herren, at jeg skulle adlyde ham og lade Israel gå? Jeg kender ikke Herren, og jeg vil ikke lade Israel gå. Moses spurgte Gud, Herre, hvorfor sendte du mig? Jeg gik til Farao for at tale i dit navn, men du har ikke befriet dit folk. Gud svarede, jeg er Herren. Jeg viste mig for Abraham, Isak og Jakob, kun ved navnet Almægtig Gud. Gud forklarede Moses, at han snart ville vise sig som Jehova, frelseren, og bevise for egypterne, at alle mennesker må ære den eneste rigtige Gud, ikke hans skabninger. Gud sagde til Moses og Aaron, tag hen til Farao, tag din stav og ræk din hånd ud over vandet i Egypten. Moses og Aaron gjorde, som Gud befalede, og slog på floden, og alt vandet i floden blev til blod. Fiskene døde, floden stank, og egypterne kunne ikke drikke vandet i hele Egypten. Herren talte til Moses igen, gå til Farao og sig dette. Herren siger, lad mit folk gå, så de kan dyrke mig. Hvis han ikke vil lade dem gå, vil jeg slå hele dit land med frøer. Men Farao nægtede. Frøer kom op og dækkede hele Egypten. De kom ind i folks huse, ind i deres soverum, på deres senge, i ovnene og i skåle. Farao kaldte Moses og Aaron til og sagde, bed Gud om at fjerne frøerne, så vil jeg lade folket gå. Men da Farao så, at plagen forsvandt, forhærdede han sit hjerte, som Gud havde sagt. Så fortsatte Gud med at bringe plager til Egypten. Hver gang bad Farao om, at plagen skulle stoppe, men hver gang svigtede han sit løfte om at lade israelitterne gå. Over hele Egypten fik Gud alt støv til at blive til myg, som kravlede på mennesker og dyr. Egyptens mirakelmager sagde til Farao, det er Guds værk. Derpå sendte Gud sværme af fluer over Farao og hans folk. Han sendte en forfærdelig plage, som dræbte alt egyptisk kvæg, men ingen af israelitternes kvæg døde. Så stod Moses foran Farao og smed sod op i luften, som fik bylder til at bryde ud hos egypterne og deres dyr. Så advarede Gud egypterne om, at han ville sende en voldsom hagelstorm. Alle, som troede på Guds ord, fik deres tjenere og dyr ind i husene. Men dem, som overhørte Guds ord, lod deres tjenere og dyr blive i marken.
Så kom hagl blandet med ild ned og ødelagde hver en sået mark, knækkede hvert træ og dræbte tjenere og dyr, som var ude. Det var kun i Goshen, hvor israelitterne boede, at det ikke haglede. Så sendte Gud græshopper over hele landet. De dækkede alt, så landet blev mørkt, og de spiste hver en plante, som haglet ikke havde ødelagt. Intet grønt blev tilbage i Egypten. Så bragte Gud mørke i 3 dage, så tykt, at det kunne føles i hele Egypten. Folk kunne ikke se hinanden, og de kom ikke ud af husene, men israelitterne havde lys hjemme. Farao ville stadig ikke lade folket gå, og truede Moses ved at sige: "Forsvind! Den dag du viser dig for mig, skal du dø." Moses svarede: "Som du siger, jeg vil aldrig vise mig for dig igen." Så sagde Gud til Moses: "Endnu en plage vil jeg bringe over Farao og Egypten. Efter den vil han sende alt mit folk ud af Egypten. Denne plage vil bringe død over alle førstefødte i Egypten, fra Faraos førstefødte på tronen til den stakkels trælkvindes førstefødte. I hele Egypten skal der lyde så højt et skrig, at noget lignende aldrig har lydt og aldrig skal ske igen." Moses taler til hele Israels menighed: "Sig til dem, at jeg sagde, vælg et lam for hvert hus. Lammet skal være 1 år gammelt, lydefrit handyr. 4 dage efter skal al Israels menighed dræbe det om aftenen. Du skal tage et bundt isop, dyppe det i lammets blod og stryge det på overliggeren og på de 2 dørstolper. Og ingen af jer må gå ud af sit hus, før det bliver morgen. I skal spise lammestegen den nat, men I må ikke knuse dets knogler. I skal spise det med usyret brød. Det er Guds forbigang. Jeg vil gå gennem Egypten, og jeg vil dræbe alle førstefødte, både mennesker og dyr. Jeg vil dømme alle Egyptens guder, fordi jeg er Herren. Blodet skal blive tegn på sikkerhed i de huse, hvor I er, så når jeg ser blodet, vil jeg ikke tillade ødelæggeren ramme jer. Han vil gå forbi jer. Hvert år efter dette skal I fejre måltidet med det usyrede brød som minde, kaldet Herrens forbigang. Så israelitterne gjorde, som Herren befalede dem gennem Moses og Aaron. Så skete det ved midnat. Gud dræbte alle førstefødte i Egypten, fra Faraos førstefødte, som sad på tronen, til den førstefødte af fangen, som sad i fængslet, selv førstefødte af kvæget. Farao, hans folk og hele Egypten stod op om natten. Der lød et højt skrig i Egypten, for der var ikke et hus, hvor der ikke var en død. Men dem inde i huse, hvor dørstolper var spurt med blod fra lammet, var frelst. Der tilkaldte Farao Moses og Aaron om natten og sagde: "Væk alle! I og israelitterne skal væk fra mit folk. Gå ud og dyrk Gud, sådan som I har krævet." Egypterne skyndede på hebræerne og prøvede at få dem ud af landet så hurtigt som muligt og råbte: "Hvis I ikke rejser, så dør vi alle." Egypterne gav endda deres juveler og guld til hebræerne. Og israelitterne, nu millioner i antal, rejste, medbringende får og køer. Som Gud sagde til Abraham, var hans efterkommere slaver, men de slap ud af det i den 4. generation med rigdom. Så denne nation, som Gud kaldte sin førstefødte, forlod Egypten og slog lejr ved ørkenen. Så Herren talte til Moses og sagde:
Snart vil farao tro, at israelitterne er opslugt af ørkenen. Jeg vil gøre faraos hjerte hårdt. Han vil følge efter jer, men jeg vil blive hædret, så Egypterne skal vide, at jeg er Herren. Som Gud havde sagt, vendte farao og hans folk sig mod hebræerne. Og ved at sige, hvorfor lod vi israelitterne gå? Farao tog 600 stridsvogne og alle andre vogne i Egypten, sine ryttere, sin hær og satte efter hebræerne og indhentede dem ved deres lejr ved det Røde Hav. Så hebræerne op og så egypterne. De var bange, og de råbte til Herren. Så sagde Moses til folket, vær ikke bange, stil jer op og se, hvordan Herren frelser jer i dag. For som I ser egypterne i dag, skal I aldrig mere se dem igen. Herren vil kæmpe for jer. Så sagde Herren til Moses, løft din stav og ræk hånden ud over havet og kløv det, og israelitterne skal gå tørskoet gennem havet. Moses rakte hånden ud over havet, og Herren drev havet tilbage med en stærk østenstorm, og vandet kløvedes. Israelitterne gik gennem havet på tørt land. Vandet stod som en mur på begge sider af dem. Så forfulgte alle faraos heste stridsvogne og hans ryttere hebræerne tværs gennem det tørre land. Men Herren forvirrede den egyptiske hær, og han fik hjulene på deres stridsvogne til at falde af, så hestene ikke kunne trække dem. De gik i panik. Lad os flygte fra dem, for Gud fører krig for dem. Da Moses rakte hånden ud over havet, vendte det tilbage på plads. Egypterne prøvede at flygte fra vandet, men Herren slog dem. Vandet dækkede faraos hær. Hans stridsvogne og hans heste, de blev alle slået ned. Men israelitterne var gået tørskoet over på tværs gennem midten af havet. Da Israel så dette store mirakel, som Gud gjorde mod egypterne, respekterede de Gud og troede på Gud og hans tjener Moses. Men kort efter udfrielsen fra Egypten beklagede israelitterne sig til Moses. Du førte os ud i ørkenen for at dø. Vi har hverken vand eller mad. På trods af deres tvivl viste Gud dem stor nåde ved at give dem vand. Han sagde også, jeg vil lade brød regne ned til jer fra himlen. I skal gå ud hver morgen og samle det. Det gjorde han, og de kaldte det manna. Snart slog de lejr ved et bjerg i Sinais ørken. Pludselig var der torden og lyn over bjerget, og ud af den tunge sky lød der en kraftig klang af horn så højt, at alle skælvede. Herren steg ned på bjerget, hyldet i ild, og hele bjerget skælvede. Herren kaldte Moses op til toppen af bjerget og sagde dette til ham. Jeg er Herren din Gud, som førte dig ud af Egypten, ud af trællehuset. Og mens Herren talte, skrev han de 10 bud på tavler af sten. Du må ikke have andre guder end mig. Du må ikke have afguder eller tilbede og dyrke dem. Du må ikke bruge Herren din Guds navn uden respekt. Husk sabbatdagen og hold den hellig. Ær din far og din mor. Du må ikke dræbe. Du må ikke bedrive hor. Stjæl ikke. Vidne ikke falsk mod din næste. Du må ikke begære din næstes hus, kone eller alt andet, der er hans. Herren viste sin hellighed gennem disse love, men han viste også Moses, hvad folk måtte gøre, når de brød loven. Herren sagde, du skal lave et alter af jord til mig. Du skal bringe ofre på det, og jeg vil velsigne dig. Blodet vil dække over dine synder, og jeg vil tilgive dig. Endelig, efter 40 år i ørkenen, kom israelitterne, også kendt som jøderne, ind i Kanaans land. Sørgeligt nok afviste Kanaans indbyggere Jehova som Gud og kæmpede mod israelitterne. Men Gud beskyttede jøderne
mens de genindtog det forjættede land, han havde lovet. Gud indsatte præster til at tilse ofringer og lede tilbedelsen. En gang om året gik ypperstepræsten bag et helligt forhæng, som skilte folket fra Guds hellige nærvær. Der repræsenterede præsten hele nationen for Gud. Gud talte gennem gudfrygtige mænd, profeter. Efter mange år kronede de David til konge. Gud valgte ham og kaldte ham en mand efter mit hjerte. Når israelitterne syndede, talte Gud til dem gennem profeterne, advarede mod, at hvis de fortsatte med at synde, ville han tillade en fremmed nation at invadere deres land. På trods af advarslerne var de ulydige og oprørske mod Gud, forkastede hans love og dræbte profeterne, som vidnede mod dem. Til sidst, efter 800 års oprør, blev Israel taget ud af sit eget land og tilfangetaget af Assyrien og Babylon. Men Gud blev ved med at tale gennem profeterne under eksilet. Nogle meddelelser var kald til anger, mens andre var profetier om frelserens komme for at udfri den syndefulde menneskehed. Profeten Mika forudsagde byen, hvor frelseren skulle fødes, og beskrev hans evige natur ved at sige: ud fra Betlehem skal en komme, som vil herske over Israel. Hans eksistens er fra evigheden. Gud åbenbarede, at frelseren ville nedstamme fra Davids kongelige slægt. Malakias profeterede, at Gud fortalte om en særlig forløber, der ville fortælle om frelseren og forberede folket på at modtage ham. Zakarias profeterede: O Jerusalems datter, se, din konge kommer til dig, retfærdig og har frelse, ydmyg og ridende på et æsels føl. Kong David beskrev, at frelseren selv på forhånd ville vide, at en af hans nære venner ville forråde ham. Zakarias havde noteret, at prisen for forræderi ville være 30 sølvpenge. Ved profeten Esajas forudså Gud, at frelseren skulle pines, piskes og ville blive spyttet i ansigtet. David beskrev henrettelsen sådan her: gennemboret, hans hænder og fødder, uden at brække nogen knogler. At frelseren ville sige: min Gud, hvorfor har du forladt mig? Og tilskuerne ville le og spotte frelseren. De sagde: han troede nok, at Herren ville redde ham. David skrev, at frelserens knogler ville gå ud af led, og for sin tørst gives eddike at drikke. Og frelserens forfølgere ville dele hans klæder mellem sig og spille om hans kappe. Esajas sagde, at tilskuerne ville forundres, når de så, hvor skæmmet hans ansigt var af torturen. Profetierne i Guds bog beskrev en dag, Davids efterslægt, Jerusalems beboere, ville se på frelseren, som de har gennemboret. Og alt dette blev skrevet i skrifterne mange hundrede år før frelseren kom. Efter 70 år i fangenskab tillod Herren sit folk at komme tilbage til Israel. Kun få jøder kom tilbage, men alle jøderne levede under andre nationers styre. Efter 500 år, da Rom styrede Israel, ville Josef og Maria, begge efterkommere af kong David, giftes. Men før de blev forenet, blev Maria gravid gennem kraften af Guds helligånd. Herrens engel kom til Josef i en drøm og sagde: Josef, vær ikke bange for at gifte dig med Maria, for det barn hun venter er undfanget ved Helligånden. Barnet er Guds søn. Når hun føder, skal du kalde ham Jesus, som betyder frelser, for han skal frelse sit folk fra dets synder. Det skete, som Gud ved profeten Esajas havde profeteret. Se, jomfruen skal blive med barn, og de vil kalde ham Immanuel, som betyder Gud med os. Josef og Maria måtte rejse til Betlehem til folketælling, og for at betale skat. Der fik hun sin førstefødte søn, som hun navngav Jesus. Og som forudsagt blev Jesus født i Betlehem, som efterkommer af kong David. I samme egn var der hyrder, der holdt nattevagt over deres hjord. Og Herrens engel kom ned til dem,
og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev meget bange. Så sagde englen: Frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde for hele folket. I dag er jeg en frelser født, som er Kristus Herren. Barnet voksede og blev stærk i ånden, og Guds nåde var over ham. Jesus voksede i visdom og i yndest hos Gud og mennesker. Da Jesus var omkring 30 år, kom Johannes Døberen og prædikede og døbte i ørkenen og sagde: Omvend jer, forbered jer til Herren. Johannes var den, som profeterne havde sagt skulle komme og annoncere frelserens komme. Så kom Jesus til floden Jordan for at blive døbt af Johannes. Og da Johannes så Jesus komme, sagde han: Se, der er Guds lam, som bærer verdens synd. Da Jesus blev døbt, steg han straks op af vandet, og himlene åbnede sig over ham, og han så Guds ånd dale ned som en due og komme over sig. En røst fra himlen lød: Det er min elskede søn, i ham har jeg velbehag. Efter Jesus 40 dage i ørkenen prøvede Satan, som fik Eva til at synde i haven, at friste Jesus. Men Jesus ville ikke synde. Til sidst tog Satan Jesus til et meget højt bjerg og viste ham alle verdens riger og deres herlighed. Satan sagde: Alt dette giver jeg dig, hvis du kaster dig ned og tilbeder mig. Jesus svarede: Vig bort fra mig, Satan, for Gud har skrevet, at du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene. Mens Jesus, Guds søn, levede på jorden som en mand, blev han fristet på alle måder som os, men han syndede aldrig. Der hvor Adam svigtede, vandt Jesus. Det viser, at Jesus virkelig kunne være frelser af alle mennesker, lammet sendt fra Gud. Jesus åbenbarede sig selv som den lovede frelser på mange måder, deriblandt at udrette utallige mirakler. Ved en bryllupsfest forvandlede han vand til vin. Han helbredte en, som havde været lam i 38 år. En mand fuld af spedalskhed så Jesus og faldt på sit ansigt og sagde: Herre, hvis du vil, kan du gøre mig ren. Jesus rakte hånden ud, rørte ved ham og sagde: Bliv ren, og straks forlod spedalskheden ham. Han gjorde en mand seende, der var blind fra fødslen. Lægerne kunne ikke hjælpe en kvinde, som var syg i 12 år. Hun rørte ved Jesu kappe. Han vendte sig og sagde: Datter, vær trøstet, din tro har helbredt dig. Gå med fred. Mennesker med forskellige sygdomme kom, og han helbredte dem alle. Jesus kaldte 12 mænd sammen og bad dem følge sig. Han gav dem kraft og magt over dæmoner, og han sendte dem ud for at prædike om Guds kongerige og helbrede de syge. Han blev berømt alle steder, og store skarer kom for at høre ham fortælle og blive helbredt. Da en samling på 5.000 mennesker blev sultne, bad Jesus over en lille drengs brød og fisk. Ved et mirakel blev det mangedoblet, så hele skaren spiste, mens 12 kurve blev til overs. Men folk krævede stadig mere bevis for, at Jesus var fra Gud. De sagde: Vore fædre spiste manna i ørkenen. Der står skrevet: Brød fra himlen gav han dem at spise. Jesus svarede: For Guds brød er han, der kommer ned fra himlen og giver liv til verden. Og folk sagde: Herre, giv os altid det brød. Jesus sagde: Jeg er livets brød. Den, der kommer til mig, skal ikke sulte, og den, der tror på mig, skal aldrig tørste. Jesus fortalte, at han måtte lide, forkastes af de ældste, ypperstepræsterne og de skriftkloge, dø og opstå igen på den 3. dag. Flest religiøse og politiske ledere afviste Jesu lære. Men en, farisæeren Nicodemus,
kom til ham om natten og søgte sandheden. Jesus sagde til ham, den, der ikke er født på ny, kan ikke se Guds rige. Nikodemus spurgte, hvordan kan man fødes som gammel? Kan man komme ind i sin mors liv igen og fødes på ny? Jesus forklarede, det som er født af kød er kød, og det som er født af ånd er ånd. Vær ikke forundret over, at jeg sagde, I må genfødes. Nikodemus spurgte, hvordan kan det gå til? Jesus skældte ham ud for at lære andre om religion, når han ikke selv forstod sandheden. Så forklarede Jesus den åndelige fødsel. Sådan elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme den, men for at den skal frelses ved ham. Det er dommen, at lyset kom til verden, og folk elskede mørket frem for lyset, fordi de var onde. Den, der tror på sønnen, har evigt liv. Den, der ikke tror på sønnen, skal ikke se livet, men Guds vrede bliver over ham. Til sidst forstod Nikodemus og troede. Jesus sagde til en udenlandsk kvinde, enhver som drikker af det vand, jeg giver ham, skal aldrig tørste. Det skal i ham blive en kilde, som vælder frem til evigt liv. Kvinden sagde, jeg ved, at Messias skal komme, som kaldes Kristus. Når han kommer, vil han fortælle os alt. Jesus sagde til hende, det er mig, den der taler til dig. Jesus lærte mennesker dette. Hvis nogen vil følge mig, skal han fornægte sig selv og følge mig. For hvad hjælper det et menneske, om han vinder hele verden, men taber sin egen sjæl? Pas på grådighed, for et menneskes liv består ikke af, hvad det ejer. For hvor jeres skat er, der vil også jeres hjerter være. Ypperstepræsterne og farisæerne kom sammen og sagde, hvad skal vi gøre? Den mand udfører mange mirakler. Hvis vi lader ham fortsætte, vil alle tro på ham, og så vil romerne tage vores ret tilbage til at bestemme over folket. Imens underviste Jesus med stor myndighed. Han gik ind i templet og smed købmændene ud, som købte og solgte derinde. Han sagde til dem, der står skrevet, mit hus er et bedehus, men I har gjort det til en røverkugle. Han underviste videre, dette er hans vilje, som sendte mig, og enhver, som tror på sønnen, skal have evigt liv, og jeg vil oprejse ham fra graven. Men der er nogle af jer, som ikke tror. Han vidste fra begyndelsen af, hvem der ikke troede, og hvem der var forræderen. Sådan var der uenighed blandt folk på grund af ham. Mange rådsmedlemmer kom til tro, men på grund af farisæerne bekendte de det ikke, da de var bange for at blive udelukket fra de religiøse møder. De satte folks ære højere end Guds ære. Religiøse ledere pyntede på en måde at rydde Jesus af vejen, men det var svært, fordi alle ville høre ham tale. Jesus fortsatte sin undervisning i templet og sagde, jeg er verdens lys. Den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørke, men have livets lys. Og han sagde til dem, der troede på ham, hvis I bliver i mit ord, er I sandelig mine disciple. I skal lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre jer frie. Hvis sønnen gør jer frie, bliver I virkelig frie. Jeg er døren. Den, der kommer til Gud gennem mig, skal blive frelst. Jeg er den gode hyrde. Han sætter sit liv til for fåret. Mine får hører min stemme. Jeg kender dem, og de følger mig. Og jeg giver dem evigt liv, og de skal aldrig fortabes. Og ingen skal rive dem ud af min hånd. Efter 3 års undervisning bad Jesus disciplene om at bringe ham et ungt æsel, som ingen havde redet på, og satte sig på det.
Mens han red mod Jerusalem, kom en stor skare for at prise Gud for alle undere, han havde gjort, som de havde set. De råbte, Hosianna, velsignet være kongen, som kommer i Herrens navn, fred og ære i himlen. Men da Jesus nærmede sig byen, så han den og græd over den, fordi folk stadig ikke så ham som den lovede frelser. Men så for Satan i Judas Iskariot, en af de 12 disciple, og Judas, ypperstepræsterne og førerne holdt sammensværgelser mod Jesus. De blev glade og aftalte at give ham 30 sølvpenge for at fortælle, hvornår og hvor de kunne fange Jesus. Jesus vidste, at hans tid for at dø nu var kommet. Derfor holdt han påskemåltid sammen med disciplene. Jesus velsignede og brød brødet og sagde, spis. Dette er mit legeme, sønderbrudt for jer. Gør dette for at mindes mig. Han tog et bæger, takkede og gav dem det, og de drak alle af det. Han sagde, dette er mit blod, udgydt for mange til syndernes forladelse ved den nye pagt. Men jeg siger jer, jeg skal aldrig mere drikke af vintræets frugt, før den dag, jeg drikker det igen med jer i min fars kongerige. Jesus sagde, lad jer ikke forfærdes. I tror på Gud, tro også på mig. Min fars hus har mange boliger, og jeg går bort for at gøre plads rede for jer. Og når jeg har gjort det, vil jeg komme igen for at hente jer, så I kan være sammen med mig. Og I ved, hvor jeg går hen, og derhen kender I vejen. Thomas sagde, Herre, hvordan kan vi kende vejen, når vi ikke kender stedet? Jesus svarede, jeg er vejen, sandheden og livet. Den eneste vej til faderen. Den aften sagde Jesus til disciplene, at vanskelige tider var på vej. Han sagde, når verden hader jer, så husk, at den havde mig før jer. Den, der hader mig, hader også min far. Derefter gik Jesus hen til en have, der kaldes Getsemane, for at bede. Hans disciple fulgte ham til stedet. Efter hans bøn kom ypperstepræsterne, lederne fra tempelvagten og de ældste dertil for at finde ham. Judas, der spiste sammen med Jesus, ledede gruppen. Judas hilste Jesus med et kys, der forrådte ham. Da Jesus præsenterede sig til mængden ved at sige, jeg er, ved de tilbage og faldt om på jorden. Bagefter tillod Jesus, at de bandt ham og bragte ham op til ypperstepræsten. Soldaterne spottede Jesus og spyttede ham i ansigtet. De dækkede hans ansigt til, de hånede ham og slog ham og sagde, profeter du hellige mand, hvem slog dig? Næste morgen førte de ham til den romerske statholder Pilatus. De beskyldte ham og sagde, denne mand fordærver vores jødiske nation. Da Pilatus havde udspurgt Jesus, sagde han til anklagerne og folket, han er ikke skyldig til døden. Jeg vil lade ham piske, og så løslade ham. Men der råbte de alle sammen, bort med ham, korsfæst ham, korsfæst ham. Pilatus, som gerne ville tilfredsstille folket, lod Jesus blive pisket voldsomt og sendte ham til korsfæstelse. De romerske soldater satte en tornekrone på hans hoved, gav ham purpurkappe på og sagde, hil dig, jødekonge! De slog ham med knytnæver. Bagefter tog de Jesus med sig og fik ham til at bære et trækors op til det sted, der kaldes hovedskaldsted, også kendt som Golgata. Samme sted, som Gud mange år før havde bedt Abraham om at ofre sin eneste og elskede søn Isak, korsfæstede de Jesus, Guds eneste og elskede søn. Da det skete, sagde Jesus, Far, tilgiv dem. De ved ikke, hvad de gør. Mens Jesus hang mellem to forbrydere, som også skulle henrettes,
tog soldaterne hans klæder og spillede om hans kjortel, så Davids profeti gik i opfyldelse. Folket så på i 3 timer. Rådsherrerne hånede også Jesus. Andre har han frelst. Lad ham nu frelse sig selv, hvis han er Kristus, Guds udvalgte. Der blev mørkt i yderligere 3 timer. Profetens ord blev opfyldt. Herren lod falde på ham alle vores synder. Så råbte Jesus med høj røst: Min Gud, hvorfor har du forladt mig? Jesus vidste nu, at alt var fuldbragt. Opfyldte skriften, da han sagde: Jeg tørster. Soldaterne spottede Jesus, men de gav ham eddike og sagde: Er du jødernes konge, så frels dig selv. Jesus fik eddiken, så råbte han: Det er fuldbragt. Far, i dine hænder betror jeg min ånd. Han bøjede sit hoved og opgav sin ånd. Da han døde, blev der mørkt. Jorden skælvede. Det tykke forhæng i templet flængedes ovenfra og ned i midten. Da den romerske officer så, hvad der skete, sagde han: Sandelig, den mand var Guds søn. Soldaterne kom og knuste benene på de 2 tyve, som hang på korsene ved siden af Jesus. Men da de så, at Jesus allerede var død, knuste de ikke hans ben. I stedet stak en af dem ham i siden med et spyd, så der kom blod og vand ud. Skriften, som sagde: Ingen af hans knogler skal knuses, og de skal se hen til ham, de har gennemboret, gik i opfyldelse. Så tog 2 troende, Josef og Nikodemus, Jesu legeme, viklede det ind i gravklæder, smurt i krydrede salver, og lagde det i graven. Efter anmodning fra de jødiske ledere blev graven forseglet og bevogtet af romerske soldater. 3 dage efter kom der et jordskælv, og en Herrens engel væltede stenen fra gravens indgang. Soldaterne skælvede af frygt og løb væk. Da Jesus' tilhængere kom og så stenen var flyttet, blev de forvirrede. Med et stod 2 engle hos dem og sagde: Hvorfor leder I efter den levende blandt de døde? Han er ikke her. Han er opstået. Husk, at han fortalte jer, at han måtte udleveres i syndige mænds hænder og korsfæstes og opstået på den 3. dag. Så huskede de hans ord. Samme dag om aftenen kom Jesus til disciplene, stod blandt dem og sagde: Fred med jer. Men de var forfærdede og troede, at de så en ånd. Så sagde han: Se på mine hænder og fødder, det er mig. Føl på mig og se. En ånd har ikke kød og ben, som I ser, jeg har. Alt dette skete, som jeg fortalte jer skulle ske, fordi skriften skulle opfyldes, som står om mig i Moseloven, hos profeterne og i salmerne. Han gav dem forstand og sagde: Skrifterne siger, at Kristus måtte dø og opstå igen, og at omvendelse og tilgivelse for synderne skal blive forkyndt til alle nationer i hans navn. I er vidner om dette. Jesus fortsatte med at vise sig for mange mennesker. Han viste, at han var i live, som bevis for sin opstandelse. Han sagde til disciplene: Gå ud i hele verden og prædik evangeliet. Ved slutningen af 40 dage sagde Jesus følgende til disciplene: I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal fortælle andre om mig, både i Jerusalem og i hele Judæa og i Samaria, og lige til jordens ende.
Mens de så på, blev Jesus løftet op ud af deres syne ind i en sky. 2 mænd i hvide klæder sagde: "Hvorfor ser I op mod himlen? Den Jesus, som blev taget fra jer op til himlen, skal komme igen på samme måde, som I har set ham gå bort." Jesus' tilhængere tog rundt i landet, prædikede og døbte og fortalte enhver, at Jesus var opstået fra de døde. De viste i skriften, at synd og død kom med Adam, men med Kristus kom tilgivelse og opstandelse fra de døde. De lærte, at alle de døde, som havde taget imod Jesus som deres herre og frelser, ville opstå med nye legemer og sammen med de levende troende oprykkes for at møde Jesus i skyen. Guds bog siger også, at Jesus kommer tilbage som den sejrende konge og retfærdige dommer. På hans tøj står skrevet: "Kongernes konge og herrenes herre", og herrerne i himlen fulgte ham på hvide heste. Jesus vil stå på oliebjerget, som profeten Zakarias sagde, og bjerget deles, og Kristus vil regere over hele jorden. Efter 1000 år vil Satan gå ud igen for at forføre nationerne. Men ild fra Gud skal falde ned og fortære dem, der fulgte Satan. Til sidst bliver Satan forføreren kastet i ildsøen og skal pines dag og nat i evighedernes evighed. Og så vil de døde stå foran Guds store hvide trone, både små og store. Og dem, som ikke står indskrevet i livets bog, skal kastes i ildsøen. Men i en ny himmel og en ny jord vil Gud være sammen med sit folk, og Gud vil tørre hver deres tårer af. Og døden skal heller ikke være mere, ej heller sorg eller skrig, og heller ikke pine, for det, der var før, er forsvundet. Der bliver ikke brug for lamper eller lys fra solen, fordi Guds herlighed og lammet vil være lyset. De skal regere i evighed. Og livets træ skal stå der, og forbandelsen af folket er væk. Jesus siger: "Lad dem, der tørster, komme. De skal få livets vand for intet. Jeg kommer snart. Nåde være med dem, der adlyder mig." Den, der hører mit ord og tror på ham, som har sendt mig, har evigt liv og skal ikke dømmes, men er gået over fra døden til livet. Dette er Guds budskab til dig. Nu har du hørt, hvor meget Gud, din skaber, har omsorg for dig. Du kan kende ham og hans kærlige planer for dig. Men Gud er hellig. Du må komme til ham på hans måde, ikke på din egen måde. Ligesom Adam og Eva, synder du ved ikke at lade Gud styre alle ting i dit liv. At bryde bare en af hans love er oprør mod ham og gør dig til en skyldig synder. Når du elsker andre ting eller mennesker højere end du elsker Gud, giver dit liv ikke ære nok til ham, som fortjener det. Gud straffer denne synd og oprør med død og helvede og adskillelse fra ham i evighed. Bibelen siger, syndens løn er død, men Guds nådegave er evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre. Der er ingenting, du kan gøre for at opnå Guds tilgivelse og accept. At være religiøs, døbt, siger en bestemt bøn, gør gode gerninger, ryd op i dit liv. Prøv at være bedst til at adlyde Gud og hans love. Ingen af disse ting vil udrydde din skyld. Ingen af dem hjælper bare den mindste smule. På grund af sin store kærlighed til dig, sendte Gud Jesus
som skulle gøre det, som er umuligt for dig. Jesus er Gud. Han blev en mand. Han syndede aldrig. Derfor er Jesus den eneste ene, der kan tage din straf for dig. Og han har allerede gjort det, da hans blod flød, og han døde på et kors. Der straffede Gud ham i stedet for dig. Der blev Guds lam ofret for dine synder. Og som Jesus forklarede Nikodemus, vil Guds Helligånd give dig nyt åndeligt liv, så du kan kende Gud nu og leve sammen med ham for evigt. Gud tilgiver dig og accepterer dig for evigt, når du ønsker, at dit liv skal blive kontrolleret af Gud, og du kun stoler på Jesus og hans død for dine synder, for at du for evigt kan accepteres af Gud.